Jeg er vel sådan set den eneste lovlige her nu. Ja, men her Olsen er ved at hente hjelm til os. Så, der er noget. Kan I se mig, tror jeg? Kan du se Henning Hansen? I højre spejl. Det er nu lige øje på. Du har sat det i øjnene dernede, ja. Og så hænger du form på, og så sætter du frem i de der. Løfter med op. Men du skal lige brække koblingen lidt ind. Ja, det skal vi sgu. Vi skal have en koben. Koben. Et koben. Eller gå i hovedet. Er hovedet nok? Den er det. Jamen, den skulle være fri nu, Palle. Skal jeg prøve? Ja! Yep. Ja! Hey! Den er på vej. Skal jeg bare være på, at den rammer kølerne? Du må gerne trække lidt derovre. Hvad? Ja. Ja, det er godt. Og så stille og roligt op. Så sker der noget. Så sker der noget. Ja! Hold! Så lidt ind mod dig selv på det. Ja! Ja, han kan godt. Ja, ja. Og så til dig selv, Palle. Ja! Det er også et svin, mand. Hvad? Det er et svin. Det er da helt vildt. Jeg kører lige ind mod mig selv. Ja, ja. Ja, det er jo en tung fætter jo. Hold! Den trænger til en gang gernerens, kan vi godt se herfra. Det kan vi give, vi ligger. Det gør vi lige inden vi ligger i. Ikke før eller hvad? Ja, vi er der, Palle. Sådan du. Vi er der. Hold. Jeg kører lige ind mod mig selv. Ja, det er fint. Hvad fanden er det, den kører på, må jeg godt spørge? Den sidder jo. Den sidder jo her, ikke? Jamen, det er jo her, ikke også? Det er her jo. Ja. Den skal køre på den der ring. Det er jo her, pakdåsen sidder fast. Det der, det er lejet. Og der kører pakdåsen. Ja. Altså, lejet skal være her, ikke? Jo, det skal være på den næste recess der. Men Er vi kommet ud fra overhovedet? Ellers så må vi have en mejsel ned eller noget. du kan ikke... Nu skulle vi have en pres jo. Ja, pres. Det har vi da også. Det har vi da også. Er det vi gør? Ja. Det skal nok blive kørt ind igen. Jeg går lige her og snakker med nogen. For den der, det er jeg ikke så glad med. Hvad er det, Har der vi noget giver? andet end denne her? Sådan? Har vi nok ikke. Hvad er det, der giver sig, når jeg gør sådan her? Det er kun leje. Jamen, du går nok også ind og bukker lidt på den der. Jamen, jeg brækker ikke til. Nej. Hvis jeg nu holder her, Prøv at give den, Olsen, så vi kan nå. har du lukket? Det kan vi lige prøve først. Det har du ikke. Du skal dreje halen fremad. Den anden vej. Det var det, den var. Helt ned i bunden. Mere nu. Sådan. Ja. Og så stille og roligt, Olsen, ikke? Nej, den går ud og bukker her. Det kan jeg ikke. Det er nogen tons, der tryk så. Skal vi se, om vi kan vinde. Den kan ikke komme langt nok ind og få fat, nemlig. Hvis den... Jo, der kom den fage nede med du. Der var den. Whoops. Nej, den bider sådan, men det er selvfølgelig for det, man ikke kan få lige pres på den jo. Hvad fanden sker der? Det er bare, den kender jo, fordi det passer jo meget godt sådan noget. Der var den. Her var den da. Sådan Skal da. vi huske, hvor vej det sidder også? Kan du se, det er en kørnerprik? Det er lige
Det er vel lige meget, hvad vej, ikke? Er det ikke? Er det ikke ens? Nu har den i 50 år kørt den ene vej, så skal den nødt til at køre den anden vej lige pludselig. Så har vi her. Det er Sønderen. Og hvad er den flade? Prøv at se det. Ja, Hold den er færdig. Må jeg se. Den er helt væk, mand. Ja, det Hold er den. kæft, ja. Er den ikke? Eller hvad? Vi tager lige en klud. Ja. Jo, fandme et godt forsøg. Så det er simpelthen pakkeolie. Og hvad kører den på, hvor jeg kan? Ja, men det er da også helt galt, det der. Prøv at se, den har kørt inde på den der rustne flade der. Ja. Det skal da gå galt. Det skal jo renses af, så. Ja, hvorfor har du ikke gjort det, kører? Jamen, jeg har ikke kommet til det jo. Hører det med til 1-4? Ja. Det er Nå. en typisk 1-4. Den ser slået ud, den dåse. Ja, det gør det. Nå. Ja, Den er slidt helt væk. Der er jo ikke nogen læber på mere. Der er ikke en skid, den er væk jo. Når man sådan kigger. Den er helt flad her. Ja. Den skal ikke være. Men når du så åbner den, det her, det er jo... Fuld åben med, ikke? Det er fuld gas. Ja, det er den også der. Fuld throttle. Fuld. Fuld skrue. Men hvordan ser de der ud dernede i de der? Om de er brændt, det er de ikke, vel? Hvad for nogle tænker du på? Vi skal jo sådan set have... Vi skal jo sådan set have den af, for vi Skal hele karburatoren af? Ja, ja, hvordan det ser ud nede i. Nå, men Brutalis er i skoven. Og køreren forsøger at komme ned. Der er langt ned. Hans Henrik. Pas nu på. Der er skrabsvand. Det er specielt for ældre mennesker. Hvordan gik det med at starte den? Det er godt. Der var ikke nogen... Overhovedet ikke. Det var næsten lige så god som den her. Nå. Næsten. Ja. Så det er det. Hvad nu? Ja. Jeg findes sgu lidt ud. Nå. Ja, det kan klares. Ja, han er ved at brænde olie af. Det var godt, det ikke var... Er det nu, der er det sige? Yes, Marlis!
Martin Olsen. Oh. Det er sandt, hvordan de arbejder. Det gør det godt nok. Og jeg mener 40 af. Ja. Den kan godt køre hurtigt, det ved jeg godt. Ja, for klæden. Og væk var den. Nå. Lav lige en volte. Nå, man skal den vej rundt, okay. Nå, sporer det. Du har jo overkørslen derovre, hvis du skal ind på overkørslen. Ja, har det. Ja, den er 8 cm eller noget, eller mere. Hvad fanden er det, der går igennem her? Det er da en... Det er noget projekt, men altså noget skørt. Nå, på den måde, ja. Prøv at se bagstykket, det er jo fuldstændig hakket i stykker. Og herom der har I udgangshullerne. Nej? Ja, så nogle af dem der er de her pilskud, de går durk lige igennem den. Også igennem blanderingen. Ikke? Jamen det gør den. Det har jeg her. Jeg har et nøjagtigt skud, der går direkte igennem. Har du det? Ja. Så Henning Hansen er der presset. Hvad laver han egentlig derude? Ja, jeg prøver at få et andet køkkenmagasin. Skal jeg også have nogen nede i kørerum med Henning? Så kan I bare få dem. Hvad? Jeg kan sidde 2 på nyopladeren. Ja, de holder det lidt skævt, tror jeg nok. Så, nu er vi på. Han havde 4 mere, vi kunne have fået, hvis det var.
se noget ud. spiller det hele. Spiller det hele. Spiller Max. Thank you.
Thank you.